Ah, for helvede, mand. Fie, hvad laver du her på en søndag? Går der hjem med dig? At du skal sgu ikke sidde og vende det hvide øjnene til mig, mand. Ah, du ser ikke helt frisk ud. Er du okay? Ja, nu må du sgu lige holde lidt ud, Fie. Så får jeg dig til doktormand der. Hvad fanden laver du, Michael? Jamen, jeg kører lige, Fie, en tur til lægen der. Sådan klamydia der, det kan godt blive farligt, hvis man render rundt med det så længe, som hun har gjort, jo. Giv mig nu bare min dukke, din spade. Hallo, I'm Mr. Moose. Michael McBonsack is a fucking pussy, and Bamse is his bitch. For helvede, man.